december så fin? Hvorfor er det lige den måned, der har allerflest grin? Hvorfor er december så rar? Hvorfor er det nu den allerbedste måned vi har? Sagen er klar, her er mit svar. Fordi julen er på vej, fordi julen nærmer sig, så er december juletid, hvor alle går og glæder sig. For nu er juleaften her, med juletræ og stjerneskær, og mamma og gaver og brødfyldte venner, er lige hvad december er. Hvorfor er december så sej? Hvorfor er den sejere end februar, august eller maj? Hvorfor er december så god? Hvorfor er december en måned, man kunne ønske var to? Hvorfor er december så fed? Hvorfor er det lige i december, man aldrig går ned? I vil besked sige, hvad I ved. Fordi julen er på vej, fordi julen nærmer sig, så er december juletid, hvor alle går og glæder sig. For nu er juleaften. Tusind tak til VKT5. Tak til Caroline, Kira, Rebecca, Fien, Ida, Julia, Emma og altså logchauffører Mia Hellerby og hjælpetræner Caroline. Og selvfølgelig også en stor hånd til den lille søde Bonnie Avalon.